Jeg vil vise jer, hvordan man tager et mundbind på og af. Man starter med rene hænder, så enten vask hænder eller sprit af. Og der er det jo vigtigt, at man gnider ind i mindst 30 sekunder, så håndspritten rigtig kan virke. Når man håndterer sit mundbind, så find ud af, hvad der er forside og bagside. Forsiden er den farvede, den skal vende ud af, og så er der en lille metalbjælke, som skal vende op af, som skal sidde på næsen. Men ellers er det vigtigt, at man ikke rører ved selve mundbindet, men at man holder fast i elastikkerne, både når man tager mundbindet på, og når man skal tage det af bagefter. Så fører man mundbindet op mod ansigtet, elastikkerne bag ved øret, giver den en lille knæk med næsen, og så kan man lige rappe den til, sådan at mundbindet sidder tæt ved ansigtet. Men ellers så skal man faktisk undgå at røre for meget ved mundbindet, og i hvert fald også undervejs. Så det er et mundbind, det kan sidde i op til 4 timer, men man skal skifte det før, eksempelvis hvis det bliver beskidt, eller hvis det bliver fugtigt. Undervejs, så kan man godt løfte lidt på mundbindet, eksempelvis fordi man skal tage en tår vand, og så kan man sætte mundbindet på igen. Men der er det altså vigtigt, at man ikke rører ved selve mundbindet, men at man tager fat i elastikkerne. Når man så skal fjerne mundbindet, fordi man er færdig med at bruge det, så tag fat i elastikkerne, undgå at røre ved selve mundbindet, og så skal det smides væk med det samme i en spand, gerne spand med låg. Og så slutter man af med igen at enten vaske hænder eller spritte hænder, sådan at man har rene hænder til det næste mundbind. Sådan bruger man et mundbind. Det er vigtigt at bruge et mundbind korrekt, ellers så virker det ikke. Og så er det vigtigt at huske, at mundbind er kun et supplement. Så husk, bliv hjemme, hvis du er syg. Rene hænder og god afstand.